Yatak, tak, yatak, ja. Tak, mange tak. Jamen, jeg, det er næsten alt for meget. Tak. Tak. Mange tak. Den vej? Ja. Så kunne vi måske følge sig. Ja. Ach, smukt, ikke? Jo. Og fredeligt. Ikke spor larm. Det er vidunderligt, ikke? Jo. De udtrykker deres begejstring meget telegrafisk. De siger kun ja eller nej. Ja, ja. Kald mig Sigismund. Nej. Hvorfor er det der meget pænt navn? Nej. Vil de nu sige det? Nej. Jo. Jo, jeg må hellere forklare. Ja, det er den navn. Jeg er så svært at se Sigismund med alle de F'er i. Jeg synes, de siger, det er en løgn. Synes de? Tryllet. Hvor er det sødt af at sige det. Ved I hvad? Nej. Så synes jeg, det også er smukt. Ja, ikke? Elsker de naturen? Ja, de tosset. Det gør jeg også til vandets top. Åh, den fryder mit sind, min sjæl. Og hvor yngre fra top til hæl. Kan de bedst lide vinter eller sommer? Hvad måned kommer de helst herop? Kan de lide januar? Synes de juli er rar? Eller februar? Hvad ved jeg? Nej, hellere vælger jeg mig, når al naturen pynter sig, og skoven kjole skifter. Og alle fugle pifter, når søerne himmelens blånelse afspejler med misundelse, så elsker jeg naturen. For i mig er himlen blå. Lige så snart jeg ser de søde gemser, for jeg fornemser af alle slags. Min ærgerrighed råber rejs, da I går op og pluk edelvejs. Nej, jeg vil hellere gå og klappe køerne og høre frøerne, når de siger kvaks. Se den yndige sø, mærke duften af ø, og forelske mig bø om bø. Just derfor vælger jeg mig, så kan man bedst forelske sig. Man iler bort fra vrimlen, og lige lugt mod himlen. Man danser mod det himmelblå, man kan slet ikke stille stå. Kort sagt, man er på rette vej. Når man sværmer lidt i vej.